til midnat. Nu og her, der skal vi have fat i en koncertaktuel gruppe, som giver koncert her i Aarhus på tirsdag den 29. Det er nemlig Michael Ernst Tulloch, som mest er kendt nede i Asien. Men de besøger altså Aarhus på tirsdag. Her er de i et remix af The Actor. Kim Wilde og You Game i Denver. Michael Østerbog og The Actor. It's
rigtig godt genhør her med Kim Wilder, You Came. Så skal vi en tur til Sverige, og vi skal have fat i Roxette. 21 minutter over 5, denne her, 22 minutter over 5, denne her fredag eftermiddag, direkte fra studiet på Bodega i Aarhus med Svane Musikradio. Her er The Look. Most ubiquitous radio station. All my friends listen. Your friends listen to it. Your neighbors, your boss, your ex. I mean, why not? Swan Radio with the best music just in your ears. Det er rigtig godt genhør her med Roxette og The Look på Bodega Radio, direkte fra Bodegaen i Aarhus med Svane Musikradio, og på vej op imod eftermiddagens sidste bjergbesigt, jamen der er det souvenirs, han tog et nattog.